Okay, min, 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 min musikalske rejse... Øh, jamen det startede, det var meget, meget Nej, altså det... Øh, jeg ved ikke, det startede, startede med, med MTV. Øh, fordi mine forældre var der ikke derhjemme. Så min tv var der, det var meget sprødt. Øh, øh, mor, hun ville være lesbisk, og, og, faren ville noget andet, du ved. Men MTV var der. Så du ved, I skal ikke være, I skal ikke være triste. Don't, don't, be sad. MTV var der, og, og så, så, så jeg en masse musikvideoer, og jeg, ligesom så alle de her sorte mænd, der, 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 rappede, og jeg kunne ligesom identificere mig selv med dem, og det var, det var, det var ligesom dem, der opdrager mig, forstår men de gav mig og DVD, og DVD, de værdier det var de sag, jeg har i dag, det, var, det fik jeg igennem MTV. det var så, det, også lige tilføjet, det var, var inde vi unge møder i MTV, altså der var musikvideoer, du ved, Buster Rhymes og Nas, der har opdraget mig, det er ikke, uh, fucking 16 and pregnant, eller hvad fuck det hedder, forstår du, mener Så, men, øhm, men ja, det startede vel der og så øh, så øh, så noget break i nogle år, fordi jeg tænkte sådan der, det var det var lidt at få få øh, få fisse på. Ja, jeg tænkte sådan der, ja, shit, jeg lavede fucking mange damer på break og det var og det gjorde jeg også, det var det virkede. Um, men øh, hvad, hvad snakker du om? <laughs> Nej. Øh, hvad hedder det? Øh? Nej, men så så jeg så, så break og så, så var det corny lige pludselig og så øh, og så lavede jeg ikke noget, så så jeg nogle stoffer og så så <laughs> hvad hedder det? Um, så så jeg um, så, så jeg nogle homies der ligesom klarede den musik og så tænkte jeg fuck it, man, jeg gør det også. Louis V baby 2017. Og nu er vi her. I made it mama. For så det mener. Uh, skål. Ja, ja, hey, skål. Vi klarede den. Mm. Vi kunne kun. Uh, vi kunne lige begynde. Men uh, men jeg ja, er ja. så uh, så uh, så breakdance, ja, yeah. bum, det lavede jeg. Og så solgte jeg stoffer der, og det lavede jeg også, det var også fedt. Og så, øhm, så begyndte jeg at rap, og i starten, så synes jeg, at det var... Jeg ved ikke, jeg, start, jeg startede med, med at rap med Hans Philip, og vi havde ligesom sådan vi havde et, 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 et rap-projekt, hvor vi prøvede at få det til at lyde så sort som muligt. Um, så vi pitchede vores stemmer ned, og sådan der, det hedder Made of Marmer, og så var Louis Currency, han var Slim Jim Fowdy. <laughs> Og så, øh, jamen så prøvede vi bare... Det er ligesom, vi havde, ikke, vi, havde ikke, vi, ikke, noget på... Eller jeg havde ikke noget på hjertet øh, på det tidspunkt. Eller det var jeg i hvert fald ikke klar over. Uh, han som blev så til, til skørmand Som så senere blev til ukendt kunstner Så han har masser på hjertet uh, Men uh, jeg, havde, jeg, synes, jeg, havde, jeg havde lidt svært ved at uh, Tage dansk rap seriøst på det tidspunkt Men uh, Shit, <skræd>, nu skal jeg passe på at Jeg kommer til at sige noget Nej, det jeg mener er uh, Det var bare uh, rap i Danmark var ikke udviklet sig til, at jeg gad at lege med. <laughs> det lyder meget organt, men sådan det var. Bum! Amerikansk rap meget bedre end dansk rap, og dansk rap var slet ikke på niveau med det. Det er det til at være nu, så nu vil du gerne være med. Bum, så leger vi. Uh, men men uh, mens, der, der var det... Ah, Puh, det var nogle mørke over. Vi havde nogle, vi havde nogle små her og der, og du ved ikke nogen, nogen navn. Det var fantastisk, du ved, men, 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 men kom nu. Det, det, det kom nu. Ikke? Hvad hedder det? <coughs> Men så kom Louis øh, ligesom genopstandelsen af Jesus. Øh, se hvordan. Se hvor godt det går for hiphop nu. Altså, jeg siger ikke, at det er direkte sammenhæng, at Louis Vuitton udgiver sin musik i 2017 og 2017 er det år, hvor R&B og hiphop hop overstiger rock, som det mest hørte medie i USA. Hmm. Nej, nej eller nej. Forstår mere? Altså, jeg siger bare, I, I'm just saying. Er det et tilfælde? Måske, men... Nej. Det er det eneste, jeg har at sige. Hvad så er det, mener? mm. Så, altså... For at opsummere, mm? så... Øhm, så... Øhm, dansk rap, det var, det, det var ligesom ikke interessant for mig. Øhm, men, men, eller, jeg ved ikke, jo, nej, jeg ved ikke, dansk rap var bare ikke, øh, det, det var ikke, øh, det var ikke interessant. Det var sådan det var, det var altid det samme, og det var altid sådan, uh, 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 sådan som om at folk går på toilettet, agte. Uh, og det, det ved jeg ikke, altså nogen kan jo godt lide... Nogen, det, det er for nogle folk, men det er ikke for mig, for så mener det sådan ja, uh, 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 so, uh. for så med det det var dansk, det var basically dance rap fra 1980 til Altså indtil altså, den nye generation af Kid og, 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 og alle de andre kom, for du, mener? Så øhm, Men øhm, Men ja, så øh, så, danser breaks, så begynder jeg break så begyndte jeg at rap og du ved, nu er jeg den, nu er den bedste til det, så hvad fuck, altså... Hvad, <laughs> hvad skal jeg så finde på? Nu skal jeg bare have resten af Danmark til at ligesom også for, forstå, at jeg den bedste, for så er jeg med man, Altså, man kan, man kan tage en... en en hest til vand, men du kan ikke tvinge den til at drikke. Så er det, mener jeg? Men altså, når Danmark bliver tørstig nok, så skal det nok drikke. Og så står jeg med vandet. Sådan er det, mener jeg. Skål. <laughs> Skål. 2017. Skal lige kigge i mine noter her. Jeg synes, jeg har skrevet, ned, som jeg gerne vil snakke om. Skandinavisk, det var det, vi skulle snakke om. Vi skulle snakke om, hvordan det er at lave uh, uh, dansk rap på amerikansk fra Skandinavien. Um, nu har jeg, altså, min, min far sidder i familien er fra USA, så jeg har sådan en, jeg, har altid, jeg har kun snakket engelsk, og øh, øh, bøvs. <laughs> Meget chimerende. Hvad hedder det? Um, al, al det al, al musik, alt det, jeg læser, alle de nyheder, alt al tv, alt jeg får af USA. Jeg ser intet sådan for, altså for Danmark. Jeg ser, underverden på sommeren, det er min yndlingsdanske film, du ved, og pusher. Men altså, nej, altså, det jeg prøver at sige er, alt al, al, det, jeg konsumerer, det er fra USA, du ved. Så selvfølgelig bliver min musik, øh, min lyd og mit, mig inspireret af det, fordi det, det, det altså, jeg læser sprog hele tiden, jeg lytter til det, og jeg taler det, når jeg spiller Call of Duty, for så mener. <laughs> um, så, så, jeg, jeg ved sgu ikke, um, hvad siger man Skandinavien, der er altid sådan noget børstestål og læder og design og sådan, mm, så det er jo bare det, og så amerikansk rap, så det er jo, forstår du mig? det er jo bare perfection, altså, du, de, du kigger på, uh, det er det, du kigger på, forstår du mere? Ja. Yeah. Gucci Mane opdagede jeg som 16-årig, fordi min ven Fredensborg, Fredens Hits, god af min første manager, <laughs> han øh, kom kommer og viser mig, jo, der er den her, dude, der havde et track med Young Jeezy, der hedder So Icy. Og det var simpelthen så slum, at Gucci Mane står i sådan nogle små briller ude for en sådan, sådan privat fly. Uh, I'm so icy. Det er så dårligt. Men jeg elskede det, ved jeg var så fucking sprøjt. Um, og så har man jo bare fuldt hans karriere, du ved, op og ned, og så arbejder han lidt med Soulja Boy, lidt med Shorty Low, og Uh, Souljibar har den største mulighed for <laughs> Men det brændte han, forstår du, mener? jeg uh, mener? Men det har været sjovt at se gucci man ligesom navigere, og så ryge i fængsel, og så komme ud som den største, mest respekterede. Det, har, det, det, det er lidt mærkeligt. Altså, det er også det, er også derfor, jeg siger, når jeg siger, at jeg ikke, jeg ikke føler den nye Gucci så meget. Det er fordi, han er blevet mainstream. Altså, det er, han er bare blevet, blevet Disney-Gucci. Ligesom da Max B røg ind, <coughs> en anden rapper fra New York, uh, så, så steg han også bare i popularitet, fordi han var, åh, oh, han er locked up og sådan noget, free Max B og pardon the wave. Og, men der var ikke nogen, der lyttede til en shit, da han var ude, så du mener, um, eller, der var ikke så mange, så det er bare, um, jeg ved ikke, jeg ved ikke. Um, det har altså det har altid været der, men jeg, jeg er bare glad for at se, at det at er det, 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 det blevet det største i verden. Altså, de laver fucking trap i Kina. Forstår du, hvad jeg Det er der rich chicker. Han er fra Indonesien, du ved. Han er, Yo, prøv at høre Savage. Sådan her. Forstår du, wow. Prøv at høre. Engelsk han er ikke hans første sprog. Det er hans anden sprog. Forstår du, hvad jeg mener? Yo! det er for Så, altså, trap, det er jo, det er, det er, til mig sagde før, <coughs> måske det er det bare et tilfælde, men du ved, altså, hiphop og R&B er, er, er det største musik, der bliver mest musik, der bliver konsumeret i USA nogensinde, altså siden de begyndte at måle, sådan rock and roll, du øhm, det var bare, det er fantastisk at, at have været vokset op med, med, med hiphop, og se det udvikle sig fra Nas, til sådan overpoleret 50 Cent, til sådan noget punk, Little Uzi Vert, øh, lidt emo, XXX, Temptation, eller på sådan noget Det er sjovt, det er bare blevet sådan, der kommer alle de her sub-genre fra hiphop, øhm, Grime og altså øh, dansk rap, <laughs> nej så at det så jeg ved ikke, jeg synes, det, jeg synes det er, det er ret sjovt at, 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 at være vokset op med altså øh, hele det der hiphop scene, jeg har altid interesseret mig for hiphop, og så er det, så det i kraft af at man selv er blevet mere moden, så er hiphop scenen også blevet mere moden, eller <laughs> jeg ved ikke for så jeg mener <laughs> øhm, det jeg mener er at det var sjovt at se den gå fra, øh, gå fra at, at, handle rigtig meget om indhold i dine tekster man står på klubben med en ordbog til at, at nu handler det bare om, om sådan flow og hvordan du leverer og øh, du behøver ligesom ikke at være så systemkritisk mere og <laughs> altså der er ikke sådan der det, øh, det, der tunge tunge vi snakkede om før <laughs> det er ligesom det er blevet lidt lettere for sådan mener, og det, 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 synes jeg er meget nice. Og det, det gør også, at der, der, er flere, der kan, der kan spise hiphop, for sådan mener, det det ikke er så, så tungt. Men jeg har selvfølgelig også lavet for det gamle, altså kom nu, det er, det er også sprødt, det, det er ikke, fordi jeg, jeg, ikke har et hjerte, altså. <laughs> men, øhm, men, det er lidt corny. Det er lidt dated, for sådan mener, det er sådan lidt... Uh, det, det, er lidt sport. Altså gammel hiphop, det er lidt sport. Sådan noget. jeg gider ikke høre dine fucking meninger, og jeg gider ikke høre hvad fuck du synes om... Ah, prøv at, jeg ved, jeg yeah, har det er også hårdt, mand. Prøv at, ja, yeah, yeah, min mor skrev også, du ved, komme nu, dog. Den her historie, jeg har hørt tusind gange. før. For sådan, det er bare played out, jeg tror, det er det. Det er sådan, ah, shut the fuck up. For sådan, men, vi har alle sammen været der, vi har, vi har alle sammen haft det hårdt, altså. Så det er bare nice, når jeg er ved endelig glæde af mig, nej, sjov, glæde af mig, 20, hva, fede af mig, alle, lyd, flere. For sådan, men, det kan være med, ah, uh, ah, uh, ah, uh, ah, uh, ah, uh, ah, uh. ah, Eller, for sådan, men, ja. ja. Så... Det, det er bare mere, jeg ved ikke, det, det blev... Det blev det, det, blevet som sagt, det blev lettere, det blev bedre stemning. Altså, det kan godt være, at, at, uh, at vi har 21 Savage, der, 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 der kun snakker om at skyde folk. Og, men, men, han gør det stadig på sådan en måde, så jeg kan, <laughs> jeg kan danse i danse med klap. På sådan en måde, yeah, Savage, go shoot that dude. For sådan en måde, go shoot that person in the head. For det, altså, det er sådan, jeg har det. I don't know. Jeg ved ikke. Uh, hvad var spørgsmålet? Men så er yeah. der også Kendrick, der er sådan en blanding, du ved, Ja. Men, men uh, uh, det er mærkeligt, at jeg, jeg bringer ham op og siger det, fordi jeg føler ham slet ikke sådan der. Jeg synes, han har alt for meget at sige, og jeg synes, han er så spurgt. Men han er fucking dygtig, og han er den sygeste, og han er en blanding af de der to ting, og folk føler ham, og han er sådan den bedste rapper for tiden, tror jeg. Uh, ikke i min optik, men du ved, sådan i, altså, som folk føler, sådan Kendrick, ah, Man, men han er han fem svin, Kendrick, eller hvad så <laughs> ja, du ved, når, når livet giver dig citroner, så laver du, øh, du øh, appelsinjuice, og, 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 og så, så, så får du livet til at være sådan der, jo, hvordan fuck gjorde han det? Forstår du, hvad jeg mener? Forstår du, hvad jeg fucking mener? Så du var du kan ikke bare... Det er det, det er det, jeg mener, det er det, når jeg siger, at vi har alle sammen haft det hårdt. Vi har alle sammen haft en hård barndom. Vores mor har alle sammen slået os, du ved. Slap noget af, du ved. <laughs> jeg gider ikke høre på det mere. Kom nu, mand. Videre i systemet. Let's just party. Eller så er mener? bare i hvert fald, jo, jeg kan godt høre det på det, men så ligger det der. Min mor slog mig. Ah, gang, bitch, slog mig. Jo, ja, det gør hun slog mig med morgen. Au, uh. uh we'll så me, uh. mener? Så, så vil jeg gerne lytte på det, men du ved, det er der bare ikke nogen, der har lavet. Åh, oh, måske skulle vi lave sådan noget der. <laughs> Shit. Jo, oh. Yo, cut. Yo, det er det slut det her. Jo, Du, du bliver nødt til at cut det der. Det, det, er min idé. Copyright. Følelses trap. Iron trap. with rhythm and yeah, i don't know that was pasmo